det, vi skal sikkert også over på den anden vinge. Okay, nu hænger vi med hovedet nedad. What? Okay. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Shadow of the Colossus Remake. Vi er allerede inde i spillet, og vi skal ud og finde endnu en af de store kæmper. Endnu en af de store kolosser. Kolosser? En af de store kolosser. Som altid må jeg gerne efter dig et like, hvis I kan lide serien, og fortæl mig, hvad jeg kan gøre bedre, eller hvad I synes, der er fedt. Og fortæl mig, om det ikke er nice, at der er nogen, der spiller de her gamle klassikere på YouTube, på dansk YouTube. Jeg synes, at det bliver lidt for meget kun moderne spil og sådan noget. Lad os spille nogle artifarti smukke spil og sådan noget i fællesskab, og ja, det synes jeg, vi skal gøre. Jeg elsker alle de her spil. Jeg håber også, jeg kan spille Zelda og alt muligt andet fra fortiden. Og vise ungdommen derude, at der er gode gamle spil, man skal spille. Man bør spille. Som altid, så må jeg meget gerne lige tjekke linket ud til det symfoniorkesterkoncert, som jeg skal være total konferencé på. Og jeg glæder mig om, er totalt bange og håber, det kommer til at gå godt. Det tror jeg, det gør. Så jeg håber selvfølgelig, vi er med til det. Det her er et hjernedødt flot spil, og hvis jeg er ekstra rød i hovedet, så er det faktisk, fordi jeg lige har været ude at løbe, og det regnede, og det var mega koldt. Jeg er glad for, at jeg lige har fået købt noget sådan noget, sådan en windbreaker-agtig ting, så jeg ikke fryser helt vildt meget, når jeg skal ud. Jeg kan vide, om det er nede ved vandet, vi skal ned, eller om det er den her vej. Okay, kom så, Agro. Vi skal altså den her vej. Yes. Det er ikke sådan, at i nogle af de træer, der kunne være sådan en lille ting, sådan et lille bær, man kunne spise, vel? Okay, vi skal heller ikke ud over. Jeg tror faktisk ikke, han kan hoppe ud over, kan det? Jeg tror ikke, han kan. Jeg tror godt, vi kan, men jeg tror ikke, at Agro kan. Det minder mig om, jeg er ikke sikker på, at jeg fik healet mig op. Det virker som om, at når man starter spillet igen, så det sidste sted, den loader, det er faktisk fra der, hvor man lige har dræbt den sidste koloss. Så jeg er ikke sikker på, at vi har fået noget ud af det. Det ser ud som om, vi er det rigtige sted. Okay. Skal vi så ned i vandet, eller... det kunne godt være, at vi skal ned i det der havnebassin nu. Ved du hvad, jeg prøver lige at gå over til det der lille tempel derovre. Jeg skal lige se, hvad det er for noget. Det lyder... Er det en listet? Kan jeg høre... Nej, det kan jeg ikke høre. Det tror jeg ikke, det er. Wow. Okay. Ej, det er smukt, det her spil. Vi smutter lige over til det her lille shrine. Jeg skal lige tjekke, om der er et eller andet mystifistisk, jeg skal tjekke ud derovre. Wow, okay, Agro. Okay. Han kan virkelig ikke lide... der er faktisk healing her. Nå, men så gør det ikke så meget, at jeg lige fejlede før og glemte det. Så hvis man ikke har lagt mærke til det, så hvis man lige gør sådan her, så får man lige fuld liv. Okay, jeg tror, jeg havde fuld liv, faktisk. Altså, vi er enige om, at mit greb er blevet lidt bedre, ikke? Får man egentlig noget ud af at kravle op på dem her? Er det sådan ligesom Assassin's Creed? Hvor man lige kan lave Leap of Faith? Det går ind. Wow! Kan vi blive med, man bare kan hoppe ned? Altså, jeg tror egentlig, jeg skulle have været gået ned derovre, skulle jeg ikke det? Nej, okay, der er ikke nogen vej ned. Vi skal finde ud af, hvordan vi kommer helt her. Hvad er du? Er du en... Det tror jeg egentlig ikke engang, det er. Jeg troede lige, at der var en... et lille fireben derovre, men det ser ikke sådan ud. Lad os se, om vi... Hvor skal vi hen for at komme ned? Skal vi bare hoppe ned? Kunne det være, at man bare skulle hoppe ned? Kunne også meget vel være... Hvad sker der, hvis jeg bare hopper? Helt seriøst, hvad sker der, hvis jeg bare hopper? Og det er her, ikke? Det kunne godt se ud, som om vi er... Skal vi prøve? Okay, jeg tror... Okay! Jeg skulle lige sige, jeg tror ikke, han vil. Jeg tror, vi dør det der. Ellers ville den ikke zoome ud på den måde. Har det. Okay, det må man ikke. Det må man ikke. Spillet er slut. Okay, undskyld. Jeg skal nok lade være med... Okay, så lever han op her. Det er fint. Jeg ved, om vi har været levet op tilbage ved tårnet, hvis jeg ikke havde taget noget liv der. Det kan være, det fungerer som sådan et safe spot. Det kan faktisk godt være, det gør det. Nå, men vej ned. Det må vi jo så finde. Hey, du der. No, you are not going to run from me, boy. Det er altså sværere, end det ser ud til, vil jeg gerne lige sige. Den er sådan lidt spøjs, den her control. Det er ikke sådan noget med, at de skal sådan lyse, eller have sådan en lysende hale, eller skal være specielt, for at man får noget ud af dem, eller sådan et eller andet. Det er det ikke, vel? Would you stop it?
Would you stop it? Okay, ham der kan jeg slet ikke finde ud af at ramme. Okay, okay, fire ben. Det kan være, jeg skal liste mig hen til ham der. You are going to die. Oh, ham fik jeg. Man skal bare være sådan lidt mere liste snigeren, så skal det nok gå. Så skal man nok få fat i dem. Yes, og ham derovre er liste snigeren nok nu. Ja, jeg tror, jeg fik ham nu. Fint. Så skal vi bare finde ud af, hvordan vi kommer ned. Nu skal jeg lige holde øje med ned i højre hjørne. Sker der noget? Jeg skulle ikke engang, hvad jeg gør. Spøjst. Det kan også være, at vi bare skal derned, egentlig. Skal vi bare derned? Ej, hvor er det flot her. Skal vi bare herned? Ah, okay, den peger herned. Vi skal herover. Afsted med os. Ej, kan du? Der er faktisk en til. I er over det hele. Det kan godt være, at det ikke er de der, at det kun skal være sådan nogle med lysende haler, eller et eller andet specielt, før det virker. Nej, jeg er ikke helt sikker på det. Hvad er det for en koloss, vi skal over til? Er det vand? Det kunne godt være, at det var en vandkoloss, og ikke en flyvende. Okay, jeg hopper lige her. Jeg troede, jeg var helt sikker på, at det var sådan en flyvende koloss, som nok er min yndlingskoloss, vi skal op mod. Men jeg tror, det er en helt anden en. Vi skal ind og kæmpe imod. Nå, hvordan kommer vi nemmest derind, hva'? Noget siger man, vi skal bare hoppe i, og så derover måske. Kan vi dykke? Kan man dykke i det her spil? Og kan man svømme hurtigt? Det kunne godt se ud som om, vi skulle på en eller anden måde dykke herind. Det kan godt være, at vi bare kan svømme ind. Okay, kan vi hoppe? Ja, okay, det kan vi godt. Noget siger mig, at det er sådan en undervandskoloss, vi skal kæmpe mod nu. Nu skal jeg se, om jeg kan huske, om man slår den ihjel. Jeg husker det også som værende rimelig episk fight, så det bliver fedt. Der er stilhed for stormen lige nu. Nu sker der noget. Okay, den var faktisk en flyvende en. Det troede jeg faktisk ikke, det var. Okay, den lyser egentlig på noget, som ikke er den. Jeg tror, den vil have os op på midten af platformen. Spændende. Nå, hvad sker der så? Kan man svømme hurtigt på nogen måde? Det tror jeg ikke engang. Jeg tror bare, man skal tage det stille og roligt. Og så finde ud af, om vi bliver angrebet fra et eller andet sted. Der er ikke to, vel? Er det, skal vi vide, om den kan svømme også? Jeg synes, jeg kan huske, den kan svømme også, nemlig. Eller også er det kun oppe i luften. Okay, er det sådan, at den ikke skal få øje på os, agtigt? Eller hvad? Den holder bare øje der. Hvad sker der, hvis jeg kommer op her på midterplatformen her? Hvad siger den så til os? Siger den så bø? Hey, fugl. Den er ret flot. Okay, mester. Kan vi på en eller anden måde komme... Tror du, det er sådan noget med, at vi skal snige os om bag ved den og kravle op? Eller hvad? Eller skal vi bare se at komme derhen? Jeg tror bare, vi skal se at komme derhen. Stille og roligt. Kan vi det? Eller skal vi bare... Det kan også være, at vi bare skal op på de her små platforme. Det kan faktisk godt være. Hvis man holder den her nede, så kan man dykke. Vigtigt at vide. Hvis jeg går herop og så bare fyrer pile på den. Jeg ved, om den så angriber, så skal vi hoppe på den eller sådan noget. Hej. Det kunne også være, at jeg skulle... Ej, jeg tror ikke, jeg kan hoppe op på den herfra.
Hej. Wow, okay. Og hvad gør den så? Nej. Okay, jeg skal ind på de midterste platforme. Jeg tror godt, jeg kan komme op på den. Jeg tror jeg faktisk godt, jeg kan. Kom nu op med dig. Okay, kan jeg komme op på... okay, det kunne man godt. Woo! What in the world? Okay. Okay, lille ven. Jeg skal lige have styr på det hele her. Jeg har våbnet, ikke? Jo, jeg har sværet. Okay, der var jeg lige væk. Okay, hvor skal vi så ramme den? Jeg tror, det er det ikke op ad vingerne eller sådan noget? Eller er det i hovedet igen? Det kan også være, det er nede af halen. Jeg ser slet ikke sted. What in the world? Er det nede af halen? Ja, der er noget nede af halen. Okay. Wow, okay. Okay, jeg rammer den ikke særlig godt, det der. Jeg skal lige justere min... my angle. Min vinkel. Det er det, det hedder. Det er godt, jeg kan danglish. Det må være det, ikke? Ja. Skulle jeg se. Vi har sådan okay meget greb, har vi ikke det? Det ser sindssygt ud, det her jo. Okay, er den oppe i hovedet? Okay, nu drejer vi. Eller hvad? Hvor ser det her fuldstændig bips ud? Jeg elsker det her spil. Okay, jeg tror, jeg har den. Så er det ude på en vingespids? Eller er det... Ja, der er ude på en vingespids. Hvordan kommer jeg derud? Jeg kommer da i hvert fald ikke derud lige nu. Kan vi gøre det? Er vi ved at dykke? Okay, mester. Sådan. Vi skal sikkert også over på den anden vinge. Okay, nu hænger vi med hovedet nedad. What? Okay. Jeg er ved at miste grebet. Kom så, jeg skal... Nej, jeg falder af. Gør jeg ikke det? Du må ikke lave en... Du må ikke rotere nu. Hvor er det sindssygt, det her. Okay, kom. Scheisse, Lotte Heise. Så stop, mister. Stop. Det er så tæt på. Wow. Mit greb. Nej, du må ikke gøre det her lige nu. Nej. Roter. Ej, jeg mistede mit greb. Jeg falder af. Så må jeg prøve at se, om jeg kan komme op på ham igen. Ej. Det var... lige lidt for meget, det der. Kan vide, om man så skal op på ham på en anden måde. Han flyver derude i distancen. Kom så, op igen, det kan vi godt. Er der ikke nogen hurtigere måder at svømme på? Okay. Kom så, hop op. Er det den samme ting, man skal gøre igen? Hvor er han henne? Jeg ser ham slet ikke. Jo, han er derovre. Hvor kommer han flyvende hen fra? Jeg tror, jeg ramte ham der. Sindssygt nok. Kom så, mester. Kom tilbage hertil. Jeg skal op. Det var så tæt på, han døde ellers. Hvordan i alverden skal jeg komme op på dig nu? Hvor fløj han hen? Han fløj derhen. Jeg tror han kommer nu. Eller hvad? Det tror jeg, han gør. Okay. Måske lidt dumt af ham at sådan gentage den samme fejl to gange i streg. Sådan der.
skal også have en chance, jo. Okay, hvor lyser hans vinge så? Den er, jeg tror, den er færdig. Jeg tror, vi skal over på den anden side. Nej, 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 nej. Grib fat. Okay. Ikke måden at gøre det på. Det er ikke halen, der lyser igen, vel? Det ser ikke sådan ud. Vi skal, jeg tror, vi skal her på den venstre side. Eller hvad? Ja. Ah, retur! Retur! Grib fat! Grib fat! Kan vi nå det? Kan vi nå det? Jeg skal kun rammes en gang til. Hold nu ordentligt fat. Vi vil miste grebet igen. Vi skal ikke falde ned tredje gang. Stop. Jeg skal lige... Okay, er vi der? Skal vi have lidt mere? Jeg tror, vi fik ham. En sindssyg kamp. Wow. Okay, det er den fedeste kamp indtil videre, synes jeg. Jeg elsker, når man skal op og flyve, og ja. Hvornår kommer det og snask og sådan angriber os? Skal vi overhovedet hen til den? Hvor er den henne? Det kommer der. Han bliver bare mere og mere fordavet, og det der sorte snask bliver en større og større del af ham, tror jeg. Jeg tror, det er sådan, man skal se det. Bliver fuldstændig billedligt opslugt af mørket. Sindssygt. Hvad siger de til os nu? Okay, det klarede vi ret godt. Så skal vi bare videre mod den næste. Er det 5, vi har klaret nu, tror jeg? Vildt nok. Tusind tak, fordi I har set med i det her afsnit. Efterlad et like og en kommentar, og så husk lige at tjekke linksene ud. Og så ses vi i næste afsnit. Hej hej alle sammen. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du gerne vil hænge ud med mig, kan du da lige trykke på abonner-knappen, ikke? Og så har jeg da også lige et link til min Instagram-profil. Og sådan nogle andre videoer. Så tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.